Så er det sidste kamp. Ja. Yeah. Match of the Week. Yeah. Ja. Stamford Bridge. Chelsea mod Arsenal. Yes, sir. Som ender, som den startede. Eller ender 1-1. Den andre. ender uafgjort, <laughs> som den startede. <laughs> Og ja, uh, yeah. det er The Relevant Podcast derby. Mm. B. Hvad kan jeg lige ønske, at sige? Nu snakker vi om The Match of the Week. Jeg synes 100%, den ledte op til det. Jeg synes, det var en fucking fed kamp. Ja. Yeah. Fra den, uh, start til slut. Der var bevars, der var lidt sådan, hvor uh, meget tør vi satte. Ja, ja, men man men... kan godt mærke lige så snart, at kampen sådan lidt mere op, og folk er lidt mere trætte, så tog man lidt flere chancer. Det er mm. det, og selv, selv altså ved 1-1, sent i kampen, det tror jeg også Jesper Simo og Stig Tøfting nævner, altså, det, det, kunne, det er stadigvæk en kamp, hvor begge hold ja. prøver at, at gribe den og tage alle tre point. I var videre lige ved det i sidste minut, altså. Så ja, lad os, lad os gå igennem det. Du har ikke noget, du vil sige om kampen, eller... Jo, men jeg tænker, at I har en masse at sige. Nå, også, ja, også dig. Ja, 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 ja. Nå, okay. Fair enough. Jeg kan da godt lægge ud, hvis det er. Altså, øh, jeg vil sige, hvis jeg kigger på det med Chelsea-brillerne, så er jeg øh, sådan... Hvis vi lader være med at tænke resultatmæssigt, og vi tænker øh, forholdsmæssigt, så er jeg mega tilfreds. Jeg synes, at Mariska sætter os rigtig godt op. Øh, jeg synes, vi lægger den rigtige gameplan. Jeg synes, vi, vi, ligger, vi ligger noget godt pres. Vi har, vi har gode muligheder generelt. Vi vader ikke i 100% chancer, men vi kommer frem til nogle muligheder. Specielt Gystos hovedstød. Ja, tæt på 100%. Den skal jo... Øh, ja, lige præcis. Hvis det ikke er Gustos, så er det 100 i hvert fald. Jeg skulle også sige, ja, lige præcis. Det, det, skulle, det kunne man måske ikke godt have til for, at få en 100% chance. Og det er også sådan en, hvor jeg tænker, ja, selvfølgelig er det lige præcis Gustos, der får den. Men det er jo så Maredeskas system, hvor han vælger at spille ham som sådan, nærmest en 10 eller et eller andet sted. Øhm, og hvor godt det fungerer, det ved jeg ikke, for teknisk er han jo ikke særlig dygtig, og igen, havde det været en anden spiller, der kommer på, ja, på enden af den der, så står mm. det burde det gøre i hvert fald, men, øh, men jeg, jeg, er egentlig, jeg er egentlig godt tilfreds, jeg synes, jeg synes vi, vi gør det godt, og så synes jeg bare, det er fedt, at det her, det er jo så anden kamp i streg, vi kommer øh, bagud, mod et, øh, et godt hold, en svær modstander, og faktisk formår at kæmpe tilbage i kampen, det synes jeg er fedt, fordi det var meget af det, vi manglede, øh, specielt sidste sæson under Pochettino, følger Det her med troen på, at vi kunne vende tingene. Den havde jeg aldrig, når vi kom bagud. Det får vi at her. Ja. Så, øh, så med Chelsea-brillerne. Godt tilfreds. Hvad med Arsenal-brillerne? Du, hvorfor er det, du ikke gider at snakke om Arsenal? Hvor, hvorfor, skal, hvorfor skal det være mig? Fordi du gad heller ikke i sidste uge at snakke om det. Ja, det er fordi, I, jeg har, nu er det jo sådan, trods alt, der er her. Ja. Og nu har jeg snakket om alle de andre kampe. Jeg ja, vil gerne høre, hvad du har at sige om Arsenal. Det er dit hold. Det er da også Mads hold. Jamen, det er ja. også mit hold, men nu vil jeg gerne høre dig snakke om det. Du snakkede ikke om Arsenal i sidste uge. Nej, det var, det var fint. Ja. Jeg havde da håbet på, at vi kunne vinde, men øh, så mangler man lige noget kynisme og lidt mere individuel kvalitet. Mm. Mm. Jeg tror for mig, der var det sådan en indkamp, der skreden bare uafgjort. Æh, nu var jeg så i øh, LaLandia på det her tidspunkt, så jeg har set første halvleje indtil videre, så jeg har set halvager, highlights til hver anden. Ja. Og der vil jeg også sige sådan, at af første leg for mig var også meget det her sådan, frem og tilbage, meget åbne kamp. jeg synes... jeg synes igen, sådan, det sker lidt af Arsenal, at vi, vi, mangler simpelthen den her nye form for venstre kant, for at vi kan tage det næste skridt og blive et mere ja. elitehold. Fordi Martinelli i, i lang periode, det er jo vildt at sige, en kamp, hvor han jo faktisk scorer et mål, den chance, han også bare har i første, lej, at ja. der er bare ikke så meget lort omkring den. den skal, og om det så er, om han scorer eller ej, den skal bare afsluttes bedre. Ja, ja, altså sådan Sanchez skal ikke engang kaste sig efter den. Nej, det er også det, han stå, bliver bare, han bare stående. Det er lidt målmandshøjde, at han vælger at skyde den. Ja, og, og, det er netop det, der gør det så nemt for modstanderne, det er, Martinelli han er så predictable, at det eneste, vi egentlig bare skal, vi skal bare sætte to mand på Saka, måske tre mand. Ja. fordi i over på venstre skal der nok ikke ske så meget. Øh, ellers så synes jeg, det var fedt at se Ødegård tilbage. Jeg synes, der var nogle touches, hvor jeg godt kunne se, at sådan, okay, der, han har ikke spillet 3-4 uger. Det, er måske ja. færre nok at spille lige et par minutter mod Indre i, i midtugen. Øhm, men, men all in all sådan, I sådan en type oh, kamp er, Nej, der, der vil jeg ikke sige sådan, Det er to point smidt Altså sådan, jeg, synes, det, jeg synes det er ganske udmærket For en uregård mod, mod Chelsea Altså sådan I en god uh, steamly p det går godt for jer mm. Vi er sådan meget Meget hakne. Jeg synes stadig sådan Kreativiteten mangler vi lidt offensivt Jeg synes Ødegård hjælper på det Mangler lige noget, noget slutprodukt Som sagt på, på Martinelli Jeg synes egentlig det er fair nok Jeg synes det er ikke Det er ikke den her kamp Der gør om vi skal Vinde et mesterskab eller ej så, så, nej, så nej, jeg synes jeg det, det var mere fint At vi i den her periode Kommer på landslagspause Får en uafgjort her Tager det ene point Og så rykker videre Og så var jeg ja. faktisk inde og kigge på Arsenal's kampprogram Til efter landslagspausen Og der var det jo sådan lidt Okay Nu har man jo netop smidt Rigtig mange point her På det seneste Jeg kigger de næste 7-8 kampe igennem Der Skal man Som minimum Formå Kun max I en af kampene og få uafgjort ja. Resten af dem skal vindes Alle sammen Og hvis ja. man ikke kan det så kommer vi ikke til at komme mere med Så, så, så er I ude af så det, det, hedder, Jeg tror, det er sådan en syv sejre, i nu Jeg tror, den eneste, jeg så, hvor jeg tænkte sådan, okay, det vil nok være fair nok, hvis vi fik en uafgjort her. Eller det vil nok stadig være okay. Jeg tror, det var Brighton ud. Ja. Resten af resultaterne, der så jeg egentlig, altså jeg kan godt gå dem igennem, hvor jeg tænkte sådan, dem, dem burde vi slå. Ja. Vi har noget, der skal få hjemme. Det, er en svær kamp, men den skal... Vindes. Du har også i det som er det vil Præcis, altså det er jo fucking hvis det, ja, ja, så er West Ham ude. Ja. United hjemme. Ja. Fulham ude. Everton hjemme. Øh, Palace ude. Ipswich hjemme. Brentford ude. Ja. Brighton ude. Ja, Fair. Inden for de kampe, der ser jeg, at vi skal gå uh, enten gøre ren bord, eller max. en af kampe, hvor vi drar på, Ja, for. Det er og, også... ja, hvis man kigger indbyrde sidste år, så er du tabt til Fulham, og så vandt vi vel egentlig alle de kampe. Jeg kan ikke lige huske Brentford ude. Den tror jeg også, vi vandt. Uh, Pallas ud fik vi vel også uafgjort sådan noget af grund af det røde kort der med Tommy Det Gjorde det ikke? Var det sidste år? Ja. Var det? Fordi vi spillede i de der. Åh, øh... oh, det er rigtigt. Det var sidste år. Sorte. Var det der? Ja. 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 Der kan jeg ikke engang huske. Nej. Ja. Hvad er det Nej, det gør vi sgu da ikke. Nej, det er det rigtigt. Nej, men, men ellers resten der der ser vi skal gøre rent bord. Det er ja. der det der er for mig skal vise. Vi skal ikke. Altså sådan, jo, selvfølgelig skal vi også vise det som nogle af de her topkampe her. Men dermed få et point mod Chelsea på udebane. Jo, vi også sidste år. Ja, det er, ja, det er lige præcis det. Og så har vi brug for at performe bedre i de her kampe, hvor vi så smed point sidste år, som Palace ude, ja. øhm, speciel speciel nu. ude. Hvad siger du? Specielt nu har I brug for at slå Palace ude. Ja. Altså, det, um, og det er, er også derfor, jeg, jeg er meget klogere, som sagt, til januar, fordi nu kommer Liverpool netop til at rende ind i City, og omvendt selvfølgelig. Ja. Så nogle opgaver kommer til at blive spillet, mens Arsenal har egentlig et, et relativt overkommeligt program. Men det er, er klart, at, at man får to eller tre kampe, hvor man smider point her igen, så er man der ikke. Ja. Og så må man gå ind på nogle af de andre øh, turneringer. Ja, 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 præcis. Jamen det, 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 det kan jeg så godt følge dig i. Ja. Altså, og, så, øh... og så hvis jeg skal snakke sådan lidt ud fra highlights, eller sådan noget, så synes jeg, det, det lignede jo, at, at Merino faktisk kom ind og gjorde en lille forskel. åh oh, fanden fandme god, der han kom ind. Ja. Han ja. gør det godt, ja. ja. Øh, og så har vi jo den her chance til at som jeg ikke ved om er offside, eller ej? Det er Ja, det, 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 var også det, jeg så først. Ja, det var ja, ligner ret meget Saliba, han er offside. Jeg, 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 synes, det ligner en offside, men jeg gad rigtig godt have set, der var blevet tegnet... Øh. det gad jeg ikke, for <laughs> så, så betyder færdig. det, at vi har scoret, og så betyder det, at jeg skulle til at få frataget en Kai Havers scoring på Stafford Bridge i 93 minutter til en offside. Ja, igen. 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 Eller altså, eller, eller, ja, ja. først var ja, ja. ikke i 93 minutter. Det, det, skulle men, jeg, jeg ja. ikke gå igennem, så jeg er bare jeg er glad for, at der var offside. Ja, det er fint. Altså, det, er, er færdigt. En af tingene, jeg lå mærke til med Chelsea, der nu har rykket sig i forhold til de andre år, det er, de rent faktisk sådan, I ligner et hold nu. Altså sådan, ja, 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 men på den måde med, inden det her, der i hjemmeskørt der er blevet snakket om Kai ja, Havertz, der er blevet snakket om, vi skal gå, ja, vi skal gå til ham her, præcis. vi skal vise ham det, det. og så videre og så videre. Og det gjorde vi. Ja. Altså sådan, så jeg synes bare, at I virker med et hold og I virker klart mere som det her fjerdepladshold, end hvad jeg havde forestillet mig Og det ja. kan godt være, at I kommer højere op, fordi det kan godt være, at Arsenal kommer længere ned. Det Men jeg føler i hvert fald, at den her landsholdspause, det, det kommer på et godt tidspunkt for Søjt som Arsenal. Ja, jeg føler jeg. virkelig, at vi har brug for et break nu, lige for en puster, som har tæt til at sige, at han føler, at de sidste otte uger har været rent kaos, der med at have så mange spillere, som du sagde, der kan være, at han brækket to i den her kamp. Ja. Saka måske lidt halvfedt. Carla har man ikke spillet med, fordi han har været skadet. Øhm, Tim, ben White har måske også været lidt halvklar i nogle kampe i så man har lige brug for det her break. Det, igen, skadeskrisen er jo ikke kun for Arsenal. Det har jo også været mere for City og, og de andre hold. Ja, ja, præcis. Jeg tror, man har brug for den her lille break til lige at reset nu, og så pff, come back on track. Ødegård også, altså endelig tilbage. Jo. Ja, jeg, vil, jeg, vil, jo ja. sige, altså, jeg synes, hvis jeg skønner en kommentar til Ødegård, så er det jo, altså, altså han, han, er jo for jer, hvad Rodri er for City. Ja. Hele bindeledet, klart jeres stjernespiller, og den bold, han ligger til Martinelli, er jo også bare, det er sådan en, han slår. Mm. Første gang presset, bum, Ja. I over hele forsvaret. Easy. Det er jo sådan, at du ser en uh, Merino Declan Rice party med banen gøre. Nej, det er det. det, er det. Den, den kreativitet kommer han bare ind med det øje for spillet. Ja. Og, det, og, det, og det er virkelig, virkelig det, I mangler. Ja. Så, og jeg var da også... Jeg havde, altså, jeg var da fuldstændig skrækslagende, da jeg slog, så han var tilbage i startstillingen. Ja. ja. Der var jeg sådan, fuck, jeg havde lige håbet, vi kunne få den uden. Mm. Øh, fordi så havde jeg da håbet endnu mere på, på de tre point. Så, så med det tænker jeg også igen endnu en grund til, at jeg, jeg også er meget, meget glad for, for også med en betragtning. Eh, Endnu en kamp mod Storthold. Ingen koper på mig. Ja, ja. Altså, sige, han er ikke til stede. Og han er bange for om. Ja, og det, han for ja, og det, det har han, forstår jeg ikke. Det har han fået meget kritik for af ah, okay. øh, Chelsea-fans. Og jeg er en af dem, der også kritiserer ham for det. For jeg er også lidt... Ja, du, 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 det, det er netop den fælde, du aldrig må falde i det er at være bange for at udskifte din bedste spiller bare fordi du håber på, at de kan komme ind i kampen. Ja. Faktum er jo, at han er helt, han er helt ude af kampen på mig. Han har en afslutning efter tre minutter. Ja, det er den, og, der langt ud fra. Ja. Og that's it. Han, har, han er aldrig på bolden, og han har faktisk en, hvor Jackson spiller ham på kanten af feltet, hvor han tager et håb. Ja, forfærdeligt forfærdelig første touch. Han har den der gode touch, dog, som fører til en ja, plads ind i banen. Ja. Yeah. Som så ikke fører til det, tror og, jeg. Og, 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 det kan han jo komme en gang imellem. Men, men når, når, du, ikke ser det Han har det touch, så... Nej, det er selvfølgelig ikke Nej, præcis. Og du var sikkert også en spiller, der lige ramte ja. Men ja, når vi specielt os... Jeg ved godt, det er FC-fucking Noah, vi møder. Men du har alligevel en Charles Felix, der var i hobblade i den kamp, og har gjort det fint, og sikkert også efterspørger noget mere spilletid. Så forstår jeg ikke, man ikke også smækker ham ind efter 70 minutter eller sådan noget. Altså, hvad skulle kunne gå galt? Hvad skulle man få ud af at beholde på mig de sidste 20 minutter, når han tydeligvis ikke ind inde i kampen før det? Han var jo også lidt småskadet inden. Jeg ved ikke, om det har påvirket ham også. Kunne det godt. Ja, det kunne jeg godt forestille mig i hvert fald. Men, øh, men det, er sådan lidt, det er sådan lidt skidt, at ja, når vi har set ham ikke på form på, på, sit topniveau i, øh, i, en, i to-tre kampe nu, så skal man også turde tage nogle chancer engang imellem som træner. Øh, så det savner lidt. Jeg savner gerne bare nogle tidligere udskiftninger. Jeg forstår ikke, at en kun kunne komme ind med sådan 10 minutter igen. Ikke engang, øh. tror jeg. Alt for sent, og smider ja. ham ind, fordi Jackson er heller ikke ind i kampen. Han er også gast. Også fordi Jackson er på fire gule. Cool. Så lad det være med at tage for mange chancer med ja. ham. Du ved, han er, finder på et eller andet dumt lige om lidt. Saken, så går en sagtens på, specielt i sådan en kamp, hvor man måske gerne vil beholde en før, ja. eller et, et, et point. Altså, så, så er det dumt, at han skal hive et gult kort på det, så hellere lad en kun kunne gøre det. Så det forstår jeg ikke. Det er det eneste, jeg rigtig kan kritisere ham, det skal for. Det er de sene udskiftninger, men jeg synes, han sidder også op til, ja, til kampen. Ja. Jeg synes, han har fået, han har fået gang i nogle, i nogle ting, som, som jeg øh, lidt manglet for Pochettino Øh, sidste sæson. Øh, og så synes jeg jo så også bare, hvis historien de sidste sæsoner har været, at Chelsea har været skadespladet, så må jeg også bare lige sige, altså 7 9. 13 det er vi overhovedet ikke i den her sæson. Altså, Neto er fedt uge efter uge, og gør det også godt i den her kamp, og jeg synes bare, jeg synes han fungerer på højre kanten. Jeg synes, han skal mere derovre ja. på Charlen, højre kanten. Ja. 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 Jeg ved ikke, om han får tæt på en assist til Gusto. Ja, Men han, 500 ja, men ja, han er så meget bedre til højre. Ja, det er og han var virkelig. du ikke der er ikke så meget over det. Han lever meget på Wolveskampen. Jamen, det, og det gør han jo stadigvæk. Og jeg ved godt, Maduweke, argumentet for, for Mareska må jo være, fordi han arbejder så defensivt, som han gør. Og det, og det gør han også i den her kamp. Han er jo mega aktiv og defensivt, og hjælper os meget der, lige De over på jeres mål. Der står han, der står han <laughs> 50, 50 ja. meter fra, og bare sådan jogger langsomt tilbage. Det er selvfølgelig ikke så heldigt. Men der har jeg sådan et, ja, altså hvis vi skal udfordre mere, hvis vi skal have noget mere offensiv kvalitet, så få Neto på den højre kant der, og så du ved godt, Sancho syg, men så prøv, prøv med Mudrik, se hvad han kan. Jeg synes langsomt, han, han har vist nogle ting i den sæson, der tænker, får mig til at tænke, okay, så er det mindst, at give ham chancen. Mm, ja. Lad os se, hvad han kan, når han får, når han får chancen fra start af. Nesus mål var også different. Ja, det er godt sparket. Det var eddermame sindssygt sparket. Ja, det, og det er, bare, det er bare så fedt, fordi det er ikke en af de der klassiske langskud, hvor den flyver op i hjørnet. Den er sidder bare så godt. Yeah. at, at, at reja, flat hårdt. Ja, ja, præcis. Jeg forstår så bare ikke, hvad I laver. Det, det er mål. Der er lidt flere brækker der ja. Partey ryger ned som centerback Fordi Saliba er ude af billedet Helt ud på sin vensterback ja. Så Partey der normalt vil ligge der Skubber jo så ikke op Han er gået ind for Saliba Så derfor så er der bare ikke noget Midt tilbage mm. Æh, Så det var bare Virkelig okay. godt timet af ja. jer ja. Hvis jeg havde siger Martinelli Der ikke engang overvejer at følge med Det kan godt irritere ja, Men der er heller ikke med. nogen der skubber op det kan også sige til mig. Jamen, og det men var de også det. Greb jo bare den chance, vi fik leveret. Det er jo det. Det gjorde vi. Det var det var, det sgu lækkert. Og en, der ja. ikke har scoret Premier League-mål, så det er, det er det godt sparket igen. Det er det. Så det var ret nok lige at få åbnet, få åbnet det op på den konto også. Ja. I hvert fald. Så, øhm, så ja, det var, det var, det var, det var, ja, igen fed kamp. Øh, meget, meget, frem og tilbage. Og og, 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 to hold, der, der, der havde mere at give af. Øhm, og så var jeg bare rigtig glad, da jeg svært var på, på det her, hvor der. Er ja. det ikke jeg mig. Jeg har det også lidt, hvis du, og jeg er ikke engang super på, på, Harvard, så over det. Men hvis du er tilbage på din gamle hjemmebane, og du shusher, altså publikum. Så det mindste, du gør, det er fandme lige at være sikker på, at den ikke bliver kaldt tilbage på sig. Så, ja. så ligner du en kæmpe idiot. Ja, det var ikke så heldigt. Ja, jeg ja. synes også, det er irriterende, han ikke lige... Øh, jeg ved godt, det er, at meget det hele, med, hvorfor fanden han ikke lige, lige hurtigt kigger bag sig, som hvor er linjen henne? Jeg er glad for, at du nævner det, nævnt, for det har faktisk skrevet ned. Altså, jeg synes faktisk, det er lidt skidt. Det er da skidt. Jeg har også, det, det er jo selvfølgelig hurtigt og det, og det Han er, er bare for svigt. ivrig altså, ja, Det er, det er sådan det. en spontan Ikke indnød beslutning ja. Så derfor så når du ikke lige orienterer dig hvor det hele står hen Fordi det er ikke, det er ikke noget der er indnødt De er jo, jo de der de Høje indlæg og sådan ja, der. Ja, ja. Ja. Præcis. Også fordi Alt andet han gør der Er jo fucking godt Han lader bolden køre Bruger sin krop ja. Og får den sparket ind Ja, ja det er ja. meget godt Teknisk udført Men, men bare, bare noget timing Der, ja. øh, der mangler ja. 100% Så Men sådan er det Og jeg vil bare sige Altså alle de hold der er irriteret over At skulle møde jer på hjørnespark den sæson Jeg forstår hvorfor fordi fuck, I er øh, frustrerende på Jørgens fordi det bare, bare farligt hver gang, for det er bare så meget kaos. Og man kan bare se, specielt når vi har sådan en fucking donor som Sanchez på mål, altså og bare ikke ved, hvad fanden skal gøre sig selv, det er, det, det, det er så stressende. Så jeg føler, at det er noget tid, sådan Arsenal Lorsgaard på hjørnet. Altså, ja, men vi er farlige hver gang, vi scorer ikke. Vi scorer mod Tottenham. Jeg Tror ikke vi scorer sidst. i bare ja, men, det er meget farligt Det, er ja. det der med at når Jørnes faktisk man, han tager hånden op og man bare kan se de der fire penge ja, der ja, bare det begynder at løbe det ind i fødder som bare oh, sådan damn Fuck. Seriøst, i får Jørnes bakke i sådan 93 minutter eller sådan noget. Jeg slukker TV'et. Ja, ja. <laughs> så det skal jeg, ikke jeg havde ikke jeg, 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 stod op, og jeg gik frem og tilbage rundt i stuen, og hjertet, det var bare 150 i, i minuttet. det er også for meget, det gode. Jeg var sådan, skal jeg skal slet ikke se det her. Jeg slukker tv'et, og så ser jeg resultater om to minutter. Ja, jeg havde jo også besluttet mig for, at jeg først skulle se, altså sådan, jeg havde slået øh, Night Mode til på min mobil, ja. og så, fordi vi skulle ud og spise på Bones og alt det der, så tænker jeg, så ser jeg kampen i aften, når jeg skal sove. Altså sådan, uden jeg ved, hvad den anden. Mm, okay. Bro, det kan jeg ikke lade være med så. altså sådan, jeg kan slet ikke komme væk fra det. Så sådan, det, altså sådan, så jeg, så går jeg lige ind og tjekker. Så måske lige første 10 minutter, så gik jeg ud af den igen. Ja. Og så, hvad det hedder, så tror jeg, da vi var færdige med at spise, sådan, der var der sådan 5 minutter tilbage, eller et eller andet af kampen. Så tog jeg den lige op, mens vi skulle til at gå tilbage. Og der ser jeg jo den der chance der, med ja, Filippa, der ja. får den tværs over, øje, og jeg går bare ned på knæ lige pludselig med det der <laughs> land, de er, og folk er sikkert bare sådan sådan, hvad fanden der sker? Oh, ja, og så cool. kunne jeg så se den tilbage om natten, der så lige første halvleg der. Er ja. Men, sådan uh... det. Ja. Så, men jeg Ja, ja. Det er ja. god kamp at for nær. Kogu cool. ja. Cool. ja. Kan jeg altså ikke rose. Nej, nej, det kan ikke jeg, det kan jeg, jeg ikke. Ikke på bolden i hvert fald. og det er der også er så det. Er simpelthen for meget Der han er meget, ja, jeg var faktisk generelt, når han havde bolden i løbet af kampen, så var jeg meget sådan, åh, oh, fuck, du ved, ikke, gør det en dum nu, eller og sådan noget der. Og det gjorde så. Ja, ja, det er det. Han, jamen, jeg synes, han er... Og det er jo også ham, der spiller øh, Martinelli onside. På ja, okay, noget, det er jeg så ikke sikker På, på om målet. Øhm, jo, så jeg synes også, at han, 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 er, han er stadig... Han er stadig en spiller, jeg lige sådan ja. skal se anden Men kan se, du er man tilfreds med. Kan se, du er fuldstændig vanvittig. Og som du nævner, Fofanar, han fortjener også ros efter ja. den kamp der. Og det var det, jeg også nævnt med, at, nu er det os, der har hældet med, ikke at have så mange skader. Ja. En mand, der var ude hele sidste sæson... Når han var tilbage spiller hver kamp, og jeg synes, ja. han gør det godt. Jeg synes, han, han vokser mere og mere. Og så igen, jeg ved godt, det er Nora, men tre assist og Enzo kommer jeg ind. Han bold, altså endnu en, <laughs> endnu en assist. vi uh, til Messi, var du det er altså, en drømme assist. Ja. Ja. Ja, lige præcis. Det er rigtigt. Wow. Ja, det giver da forhåbentlig lidt, at hele truppen føler sig sådan tilfreds. Ja. At de gør noget. Ja, at de rent faktisk har en indflydelse på det spillet. Er der, er bare en, der er bare en bedre, som du siger, med, at der er en bedre vibe over holdet. Mm. Det, den, det, er et der, hold. Der, ja. Ja, ja. Ja, præcis. Det er det. Der er meget bedre vibe. Og spiller det, ikke for sig selv. Lige præcis. Det kan jeg også mærke som, som fan i hvert fald. Det smitter sgu af. Det, smitter, det, det, det vil jo hurtigt, det af. Ja, ja. Noget af det, at du kan bare føle det som fan, at det bare fungerer. Nå, men det er jo også, og jeg tror også, det er det, der er med for eksempel Arsenal-truppen. Altså det, som folk de er sådan, oh, man skal ikke til at vinde noget, jeg skal jeg til at tage snart ud. Jeg tror det simpelthen bare, det er fordi, altså Arsenal Fansen er jo bare så forelsket Den her her, ja, ja, Fordi den er ung Og den er spændende Og den har givet os så meget I forhold til at vi gik fra nummer 8 Og så altså, op til det her ikke? Ja, altså, ja, sådan, Så føler man ikke At det kan slutte her Åh oh, nej skal man slå op nu Og alt ja, muligt Altså sådan man vil gerne man vil gerne se, se det, det sådan, Ligesom mm. låse i klimaks Ja lige mener, præcis Jeg kan forstå Men hvad synes du om Martinelli? Øh, jamen altså jeg vil også sige at han havde chancen Der vidste jeg Jeg var engang Jeg rejste mig ikke op Jeg vidste <laughs> han ville brænde ja, Og så er det godt, at vi har Sanchez på kæden. Nej, nej, no, nej, no, altså hans afbrænder. Nå, okay. Æh, no. Scoring. Den, der, der, der tror jeg heller ikke, at jeg vil <laughs> Men øh, jeg ved ikke lige, hvad Sanchez laver der. Æh, jeg mangler nu at se et run med Martinelli, hvor Merino spiller den her venstre og central midtbane, og udgård spiller højre mm. Og vi sender Rising på sexeren, mm. og så køber vi den tremands midtbane for at se, hvor meget mere det giver ham. Fordi Martinelli frustrerer mig, men han er også altid alene. Han er altid isoleret. Der er ikke et overlap. Der er absolut... En død assistance. Æh. Men jeg vil så også sige, at der er jo ofte, hvor han ender i en, en, en situation med bakken, hvor han så ikke gør noget. Yeah. Han kan jo ikke tage en mand, Nej. Om, han, om det så galt hans liv. Det er jo at lave en greelish. Han kan drible op til på manden, og så lægger han den tilbage til en bakken, og så yeah. starter vi forfra derfra. Yeah. Han skaber jo ikke noget. Men også... han har alligevel i ja, her halvleg, Den har du nok ikke set, men han ah. har perioder, hvor han altså kukker ude på kanten. Okay. En af dem var så også Mark Ruecke, blandt andet. Yeah. Men han kiggede op, så du Mark ikke. Bang, sætter ham. Ja. Skaber en omstilling, hvor han ja. har så meget plads. laver et elendigt indlæg med venstre, der bare rydder en Hansen eller Cleared. Ja. Så det er ikke, fordi han ikke kan. Mm. Hvis han møder Trent, så ved jeg, at han sætter ham. Så der er et eller andet i ham, der bare lige sådan mangler måske det her run af mål. Øh, eller at run af, af kampe, hvor du også får lidt mere assistanse. Ja. Øh, så jeg langsigtet tror jeg ikke, at det er en spiller, man siger skal på et hold, der skal vende mesterskabet. Men... Jeg tror godt, at han... Altså, jeg har set ham lave 15 mål på en Premier League-sæson. Fordi han havde en type som Granit Xhaka og Sinchenko til at hjælpe ham. Og mm. der var han været 21. Ja. Så jeg er ikke i tvivl om, at han er en af vores bedre afslutter. Ja. Han skal bare lige lidt mere ro på, for jeg tror, at han spiller med en puls på 240. Mm. Og der skal mm. han lige slappe lidt af, så tror jeg, at han bliver meget bedre. Ja, fair. Ja. For det var egentlig en kold afslutning at skyde kort der. Altså, færre. Ja, ja. Det er, ja. det. Det, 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 det er, det er meget, meget godt set. Men jeg øh, vil bare op rigtig hellere og se, om han på den første, han har i første eller yeah. Så var jeg iskold, og så lægge yeah. den flat over et langt hjørne. That's altså, jeg so synes, at han er klart en af vores første afslutter. Yeah, <laughs> men det er, det er jo selvfølgelig er... så forskelligt som ja, ja. Han, det, er bare, mere bare, fordi jeg har set ham Afslut. Altså, sådan ja, hans debutkamp. Låser den en 25 meter, og så hætter han den også lige ind med ryggen til for 0 grader. Ja, ja. Og yeah. sådan all out. Jeg kunne nærmest se ham dengang være den nye angriber. Yeah. Så jeg er ikke i tvivl om, han godt kan afslutte bedre, end han gør. Men vi er der, hvis han får en friløber så tror jeg ikke, han sparker den ind. Nej, Men jeg tror ikke, det er kvaliteten. Jeg tror simpelthen bare, det er noget mentalt. Ja, jeg, ja, kan, kan bare godt se, at han sådan tog det næste skridt og bygget ved, ligesom Saka gør, for eksempel. Altså, hvor ja. man sådan virkelig ser, okay, han bliver ved med at tage et skridt op, ham her. Mm. det synes jeg bare ikke, man ser med Samme Martinelli. Så han er stadigvæk... jo. Men, ja, ja, og det er også det, og, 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 hvis I ikke har bedre muligheder alligevel, det er også lidt det. Ja, Trussard ja. sejler jo også. Så. Ja, ja, jeg sige, inden, hopper, var faktisk dejligt at se. Var det? Konstant udfordrende. Ja, men øh, det rigtigt. han bare. mister ikke bolden. Ja, nej, præcis. Ja. Han altså, har en mand i ryggen, og så vender han rundt på manden, og så er der plads på midten. Så ja. det, jeg synes, det var klart, at det der trodsart spiller så var han så bare... Ret uheldig i de afgørende situationer. Ja. Ja, men det er det også sige. det der med man kan jo altid være Omkring situationen. Jeg tænker hvis Eller stod der hvor han står der til sidst, så prøver man at ind. Det er jo umuligt at han ved. Okay, der kommer en bag mig. Jeg lader den ja. skulle gå. Ja, det giver mening, men det er bare det er bare det der faktum af, at hvis du går så skal du også vide at du rammer kassen. Ja, ja 100%. er jo helt helt skævt. Der er jo ikke en Nej, øh, ja. Men øh, hvad så med er der en update på på Saka? Han gik jo ud sådan Pff, Jeg ved det sgu ikke. Nej. Jeg tror igen, jeg tror bare det, det der du har spillet mange kampe, du kan mærke en smule, ja. og så tager du ikke nogen chancer. Ja. Nu skal han selvfølgelig jeg... ikke spille for landsholdet, men... Ej, ja, det er jo heldigt. Jeg håber, så sandelig, at Sandland spiller næste kamp. Nu ved jeg godt, at det sidste, der, var jeg sådan, der blev han skadet for England. Cirka det samme, hvor han lige nåede at mærke noget, og så var han alligevel ude i tre uger. Ja. Jeg håber lidt, det her det er bare var sådan... Jeg kan mærke det en lille smule, ja. Jeg ikke en chance. Det tror for det var jeg, et altså... tidspunkt, hvor vi havde brug for ham. Ja, ja, præcis. Så... Ja, det ikke, det, har... det, også, det kom jo lige efter en lidt hård takling fra, fra Kukudala. Ja, jamen jeg var også sådan, hvis det var et slag, så er jeg mere tryg, for det var ja, ja. En psykopat takling i hvert fald. Ja, det var en hård takling. Men det var faktisk også en spiller, jeg ville op for Chelsea Kukodala. Gør det også rigtig, rigtig godt. Yeah. Og har generelt styr på det derude. Ja. Så. Hjemme ja. spille noget Playstation til Saka. Lige holde en pause. Ja. Yeah. Relax. Ja, det var præcis. Der er en uge sydpå eller eller andet. Ja, yeah. yes, sir. Fæ? Ja, det kunne være, vi skulle tage en uge sydpå. <laughs> det kunne være. Og så er vi jo tilbage næste uge igen. Lige præcis. Kom nu. Du er ja. det en? Er Det var det. Mere, for der er ikke, der er ikke mere, vi skal predict. Det var du sgu ikke. Næ der er pause nu. Damn. Damn. Hvad skal, hvad skal Danmark med? Spanien. Spanien. Og så et eller andet med S. Om det er Serbien eller så noget. Jeg tror, det er Serbien. Jeg er ja. sgu ikke sikker. Du er god til at gætte. Det er Serbien på udebane. Og Spanien på hjemmebane. Og jeg tror, Danmark de taber mod Spanien, og jeg tror, de får en uregjort mod Serbien. Jeg tror, vi spiller to gange 0-0. <laughs> ja, men jeg kan sige, der har simpelthen allerede man kan allerede nu predict, hvis man har lyst til det ind på PL ja, okay. Og Ja, du ikke er sørme. Sig mod Tottenham. Det gør vi næste uge, hvor der er sørme også en venderskamp igen. Woo! Hold da. Okay. Men der er heldigvis også en tidlig lørdagskamp, ja, og den skal tak. I spille. I skal til Leicester. Det skal vi nemlig, ja. Men de kampe skal jo først på dæk næste uge. Ja. Jeg håber, jeg er lige så varm som var den her uge. 46 point. Det, ja, hold oh, det, det, kommer jeg ikke til at overgå. Det jeg fik 29, men det er jo kun FPL til dig. Men hvad, så ramte en match of the week, eller hvad? Ja, jeg ramte den første match of the week, og så ramte jeg bare kryds i den anden. Åh, oh, wow. Nå, er det, oh, du har også kryds der. Ja, der havde jeg faktisk to i Chelsea. Det var ikke ja. så godt. Jeg er på 24. Ja. Ikke godt nok. Godt nok. Ikke med to match of the weeks. Jeg er lidt det. Ja, Nå, Men, hvis øh, hvis med det. Vi er